Mit liv som bog. Afsnit 55. Min helt specielle Ayla. Den store kærlighed endnu en gang. Jeg satte den 3.10.1986 en annonce i den blå avis, søsteraviser i følgende lande. Brasilien, Italien, Sverige, Tyskland, USA og Østrig. Og fik igen 11 svar. 2 fra Brasilien, 2 fra Italien, 3 fra USA og 4 fra Østrig. Annoncens ordlyd var: Danish man would like to correspond with woman. Interests, love, peace and friendship on earth. Photo, film and creative work. Write me in English, please. Et af svarene kom fra Doris Tremmel på 24 år fra Østrig. Jeg gav hende senere navnet Ayla, fordi hun ikke brød sig om sit eget fornavn. På det tidspunkt læste jeg bogen Hestenes Dal om urtidskvinden Ayla med det gyldendrøde hår, der mindede mig om Doris. Vi skrev sammen i 3 år og planlagde flere gange at mødes, men det blev aldrig til noget. I 1989, efter jeg var flyttet fra Sydthy til København igen, og boede sammen med mor på Limfjordsvej, besluttede jeg at tage ned og møde Ayla, da det hidtil ikke var lykkedes at få hende til at komme til Danmark. I samme periode havde jeg en pendeveninde i Wien, Elisabeth, der også havde svaret på min annonce. Derfor ville jeg også gerne møde hende og hendes mand, Sigi, og deres lille datter, Lona. Nej, det er nok Iona. Når jeg nu alligevel kom til Østrig. Jeg opholdt mig hos dem de første 5 dage i Wien, hvorfra jeg ringede og aftalte med Ayla, hvornår vi skulle mødes på Wiener Neustadt station syd for Wien. Vi havde aftalt at mødes den 8.2. i den uge, hun havde taget fri fra arbejde for at være sammen med mig. Da jeg ankom til stationen, var hun ikke at se nogen steder, og jeg begyndte at tro, at hun slet ikke var der. Jeg søgte rundt på perronerne og så på et tidspunkt, en pige på en bænk, der muligvis kunne være hende. Jeg var ikke sikker, fordi vi aldrig havde set hinanden i virkeligheden, så jeg gik forbi hende og 25 meter længere frem, hvor jeg tog de billeder, jeg havde af hende frem og sammenlignede. Jeg besluttede, at det muligvis kunne være hende, og gik hen og spurgte. Hun bekræftede og fortalte, at hun havde følt den samme usikkerhed, da hun så mig. Vi kørte omkring 30 km sydvest for Wiener Neustadt til hendes lille landsby, Sillingdorf Bergwerk. Til min store overraskelse blev jeg præsenteret for hendes kæreste Gerald, som hun aldrig havde omtalt i sine breve. Det gjorde mig jo noget forvirret efter alle vores kærlige skriftlige udvekslinger. Gerald lavede dejlig mad til sin kærestes penneven fra Danmark. Næste dag, da han gik på arbejde, efterlod han velvilligt og imødekommende sin nye bil til os, så Ayla kunne vise mig nogle dejlige steder i omegnen, og han kørte i hendes gamle. Ayla kørte mig ud til en sø, hvor hun plejede at bade om sommeren, og til et stort hvidt bjerg, Weiße Hand, der var enormt flot og specielt. Efter en vandretur på bjerget sad vi i bilen og snakkede, og jeg tog mod til mig og omfavnede hende kærligt og kælede hende under tøjet, som jeg havde drømt om i 3 år. I begyndelsen var hun lidt generet og afvisende på grund af sine modsatrettede følelser, men hun tøvede hurtigt op. Senere fortalte hun, at hun ikke var klar over, hvor meget hun egentlig elskede mig. Det var ellers nemt for mig at se i alle hendes dejlige, varme og kærlige breve. Næste morgen, da hendes kæreste var gået, kom hun ind i stuen til mig, hvor jeg sov på gulvet, og kryb nøgen ned til mig i min sovepose, og vi tog revanche for alle vores længsler og drømme om at være tæt sammen. I de følgende dage fortalte hun om mange ting om sine familieforhold. Der var meget, hun var misfornøjet med. Hun var kørt fast i sit liv, både med sin mor, sin kæreste og sit arbejde, men var bange for at ændre på status quo. Blandt andet havde hendes mor skaffet hende et godt og sikkert job i et stort forsikringsselskab i Wien,
hvor hun var kalkulator. Her havde hun udsigt til at blive resten af sit liv indtil pensioneringen. Hun var enormt træt af det grå liv på kontoret og drømte om eventyret uden for vinduerne. Men turde ikke gå imod det sikre liv, hendes mor havde arrangeret for hende. Hun var også meget træt af sit stereotype liv som mand og kone, med sin kæreste, der efter hendes udsagn var følelseskold og nogle gange voldelig over for hende. Jeg blev hendes frelsende engel med min hang til det frie liv, uden snærende forudfattede meninger og begrænsende religiøse ritualer. Samfundet og de sociale normer opfattede jeg dengang som meget konservative og stramme i Østrig. En gang, hvor jeg kyssede hende på gaden, begyndte nogle forbipasserende folk at pille næse og vrænge af os. Det har jeg aldrig oplevet nogen andre steder i verden. Vi fortsatte vores hemmelige kærlighedsliv uden at fortælle hendes kæreste noget. Det syntes Ejla ellers, at vi skulle gøre. Men jeg turde ikke, fordi jeg var bange for hans reaktion og fordi han var et stort brød. Det jeg elskede ved hende var hendes feminine fremtoning. Hun havde et meget langt, kraftigt, bølget, mørkerød, blondt hår, en sensitiv, dyb, varm stemme, en totalt yndig krop med små bryster, små røv og ben, hænder og fødder, næsten fuldendt. Og så havde hun nærmest mandlig, kraftig hårvækst på benene, som hun dengang lod vokse. Jeg synes, det er meget sexet. Men hun var meget generet over det og gik selv på vores tur til Portugal, altid med strømpebukser eller jeans. Hun sagde, at andre mennesker, især kvinder, på gaden nedstirrede hende, hvis hun gik med bare ben, og den følelse kunne hun aldrig overvinde. Jeg sagde ofte til hende, at hun efter min mening skulle gøre, hvad hun havde lyst til, i stedet for hvad andre forventede af hende, og at hun så vidt muligt skulle ignorere andres nedladende blikke i det offentlige rum, fordi det i højere grad var de smålige, indskrænkede menneskers problem, end det var hendes. Senere har hun fortalt mig, hvilken dejlig fornemmelse det var for hende, da hun begyndte at barbere benene, og derfor igen turde gå i kjole eller shorts, og oplevede, når vinden smøg sig om de bare ben, som hun ikke havde prøvet, siden hun var en lille pige. Lang tid senere, hvor hun kom til København og besøgte mig, havde hun taget sig sammen til at fortælle sin kæreste om vores kærlighed, og han var naturligvis blevet stegtosset. Han havde sagt, at jeg havde misbrugt deres gæstfrihed, og han ville slå mig ihjel, osv. Jeg var glad for, at vi ikke havde fortalt ham noget under mit besøg. Jeg fik også Ejla til at skippe sit dødssyge job, som hun drømte om, og fortalte ærligt ud med sin mor, så hun kunne komme videre i sit liv. Hun rejste flere gange gratis med mig i Den Blå Hund og festoriginalen til Portugal, hvor vi havde noget af den bedste tid sammen. Jeg har fundet en lille skrivelse fra en af vores ture til Portugal, hvor alle ikke var med, og hvor jeg konstant drømte om hende, mens jeg sad på en natklub og hørte dejlig live reggae-musik med et sort-hvidt band. Den 29.4.1989. I see many nice and beautiful people, men and women. It's nice, and I always enjoy it. But someone who I love very much is not here, and that makes a big difference for the moment. I can only dance alone. I'm sitting in a nightclub in Lisbon in my last night here. Here's live music from 6 almost black musicians, who play reggae and jazz. I miss you here, Ejla, my friend, to make love with and making life as a dance, close together into the sunset and rise. I do know that we will be together soon, and next time on our first travel, it fills me up with peace and love in my heart, so I smiled and relaxed. Darling Ejla, let your happy energy flow to me. I love you so much. I like your smile, Ejla. It makes me feeling lovely inside. Jeg har altid været vildt forelsket i hende, og min kærlighed til hende vil aldrig blegne, på trods af alle hendes svigt og svig, og det har jeg fortalt hende mange gange.
Hun siger, at hun heller aldrig vil glemme mig for det, jeg hjalp hende med i hendes liv dengang. Hun beviser det ved indimellem at sende mig overraskende postkort eller e-mails fra Australien og andre steder, hvor hun af og til sidder og filosoferer og kommer til at tænke på mig. En af de sidste mails kom fra Vietnam. Hun besøgte mig i Danmark flere gange, og jeg kørte hende rundt på BMW'en og viste hende mit land. Blandt andet var vi hos Vagn i Herning og hos Steffen i Nytolstrup. På vores smukke tur i Portugal var vi i lang tid på en campingplads med nøgenbadestrand, hvor der fortrinsvis kom portugisere. Her har jeg nogle virkelig dejlige minder og billeder af hende på stranden. Vi kørte på motorcykel til Kulenburg i Holland i påsken 1989 og besøgte George og Maike, da deres første barn Jens var omkring et år. Her havde vi en skøn tid, hvor vi ikke kunne få nok af hinanden. Vi havde et uudtømmeligt behov for at elske og gjorde det op til 15 gange om dagen, indtil vi var totalt slidt på den tynde hud på kønsorganerne. Det stoppede os dog ikke. Jeg hældte bare en ordentlig omgang fugtighedscreme på, så vi kunne fortsætte. Ejla nægtede mig aldrig noget. Hvis jeg ville have sex med hende, ville hun også, og sådan var det med det meste i vores forhold. Jeg er stadig dybt frustreret over, at hun ikke ville skabe et liv sammen med mig og få børn osv. Men sandheden er nok, at hun ingen børn ville have, og derfor heller ikke har fået nogen indtil i dag, hvor hun er over 50 år. Jeg havde glædeligt accepteret hende som min eneste baby. I april 2005 sorterede jeg kraftigt i mine utrolig omfangsrige brevbunker med breve fra kvinder i hele verden, som jeg havde gemt. Deriblandt var der en pose med 99 kærlighedsbrev og kort fra Ejla. Det er utroligt at kunne konstatere, at jeg stadig nu over 15 år senere bliver dybt såret, og tårerne begynder at trille, efter jeg i forbindelse med dette kapitel har været nødt til at gennemgå og læse de fleste af hendes breve. Jeg har derefter taget mig sammen til at kassere dem, dels fordi jeg ikke gider slæbe rundt på alt det, men i løbet af et langt liv får skrabet sammen, og dels for at få det meste af denne skriftlige smerte ud af mit liv. I flere år den tid, vi var sammen, opførte hun sig som min lille hund, der gjorde, hvad jeg bad hende om. Det irriterede mig ofte, at hun aldrig havde nogen selvstændig mening om noget som helst, og bare overlod til mig at bestemme, hvad vi skulle og hvornår. Jeg prøvede at lære hende at frigøre sig selv og handle i overensstemmelse med sine egne følelser, i stedet for, som hun havde lært at gøre, som andre ville. Det er hun mig evigt taknemmelig for. Paradoxalt nok var det også det, der fik hende til at forlade mig. Hun ville selvfølgelig gerne prøve vingerne alene med sin nyerhvervede frihedsfølelse. Her følger en mail, jeg modtog fra hende den 10.6.2003, der viser hendes gode og hengivende følelser over for mig. Også efter jeg havde mødt Chiara. Hej Michael. I'm very happy to get this nice letter and photo from you and your really beautiful wife. It is so good to know that you have found someone to be together with, because you are and will always be a special person for me, and so this makes me happy. Take care of you too, and be happy with your life. You will hear from me soon. Hugs and kisses from your little bit crazy Austrian friend, Ejla. Den 1. maj 2006 modtog jeg en mail med nogle billeder af hende. Det er dejligt, fordi jeg nu ved hjælp af dem kan se, at jeg stadig var forelsket i en pige og en drøm fra den gang, som ikke længere eksisterer. Det skrev jeg til hende, og derefter har jeg aldrig mere hørt noget fra hende. I januar 1989 varslede proprietær Mads en huslejeforholdelse på mit lejemål på Gadegårdsvej 10. Pludselig ville han have 1.400 kroner om måneden i stedet for 500. Jeg meddelte ham, at jeg ikke ville acceptere den meningsløse stigning, eftersom det jo var mig og Dirk, der havde foretaget de fleste forbedringer på huset. Mads sagde bare, at det måtte jeg selv om. Han var ligeglad.
Jeg havde blandt andet købt et helt lastvognslæs sten og fyldt på hele vejen rundt om huset og på markvejen foran. Der ofte var et kæmpe mudderhul på grund af alle de tunge landbrugsmaskiner, han benyttede. Derefter havde jeg cementeret fundamentet op, fordi det var åbent nede ved jorden, så vinden blæste ind under huset. Jeg havde pudset skorstenen op, renoveret alle vægge og lofter og flyttet og opmuret dørfyldninger, der var placeret uhensigtsmæssigt. Jeg havde bygget en carport og renoveret udhuset inde og ude, og haven var der aldrig nogen, der havde gjort noget ved. Den havde jeg også givet en omgang. Det var en del af grunden til, at huset og omgivelserne nu var blevet dyre at bo i. Nu var det pludselig blevet et attraktivt sted. Derfor flyttede jeg over til Steffen fra den 1. maj i 14 dage. På grund af vores dårlige indbyrdes forhold flygtede jeg skrigende bort. Et af Steffens vanvittige argumenter for, at jeg ikke kunne bo der eller tilmelde min adresse var, at han så ville få dobbelt så mange reklamer i sin postkasse, så man skulle da knald i kasserollen. Jeg spurgte mor, der som tidligere nævnt havde et værelse, hun i mange år havde lejet ud til unge piger, og som nu var tomt, om hun ville være glad for, at jeg kom hjem og boede sammen med hende til fælles fordele og opmundring. Hun sagde glad ja, og jeg så hende se glad ud for første gang i flere år. Min tid sammen med hende blev desværre en blandet fornøjelse. Dels mener jeg ikke, at resten af familien viste nogen særlig forståelse for mig, vedrørende hvordan det er at bo sammen med sin halvsenile mor, der opfører sig som en 5-årig i nogen sammenhæng, og samtidig behandler sin 44-årige søn som en 5-årig. Hun ville jo helst have, at jeg blev hjemme hver aften og sad og så på lykkehjulet og andre infantile udsendelser, mens jeg holdt hende i hånden. Når jeg forlod hende, måtte jeg altid love at ringe, hvis jeg ikke kom hjem, eller hvis jeg kom sent hjem. Det gjorde jeg altid for hendes skyld. Steffen fortalte en gang forarvet, at han havde hørt ude i byen, at jeg ikke betalte husleje for at bo hjemme, hvilket var helt rigtigt. Fordi jeg boede hjemme, fik jeg kun 4.000 kroner om måneden udbetalt i førtidspension. Mor fik sin folkepension, boligsikringen og alle mulige tilskud, og havde en bankkonto med omkring 25.000 kroner. Hun manglede ikke noget. Derfor kunne jeg ikke rigtig se det rimelige i, at jeg skulle betale 1.200 om måneden for at passe hende. Helt galt gik det da med min forståelse, da Kirsten og Finn lånte 10.000 kroner af hende, fordi de var nødt til at købe et nyt oliefyr til deres hus. Ellers kunne de vel ikke rejse på ferie jorden rundt 3 gange om året. Ovenstående ord lånte fik i maj 2007 min halvsøsters mand Finn, der på det tidspunkt var 75 år gammel, til at returnere det eksemplar af denne bog på CD-ROM, som jeg havde givet ham, fordi han havde udtrykt ønske om at læse den, siden jeg begyndte at skrive. I et medfølgende brev skrev han til Michael. Under læsningen af din bog har jeg efterhånden vendet mig til dine udfald mod alt og alle. Det støder mig dog, at du på vedlagte side igen nedvurderer din hjertens gode, tolerante og opoffrende moder. Når dertil kommer, at du i den forbindelse anfører, at Kirsten og jeg skulle have lånt 10.000 kroner af din moder, må jeg imidlertid reagere. Din perfide anvendelse af anførselstegn indebærer, at du mener, at vi skulle have bummet din moder for pengene eller ligefrem stjålet dem. Kirsten og jeg har aldrig lånt noget uden at betale tilbage. Men det er måske vanskeligt at forstå en så borgerlig holdning for en anarkist. Jeg har efter dette ikke lyst til at læse videre i bogen og returnere hermed CD'en. Dette kræver intet svar, og du vil herefter ikke længere være velkommen i mit hjem. Finn. Jeg svarede dog alligevel omgående med følgende brev. København N. den 12. maj 2007. Du kan selv være perfid, Finn. Jeg er og har aldrig været ondskabsfuld over for dig eller Kirsten. Men tværtimod hjulpede jeg af et godt hjerte, når jeg bedte mig om det,
Og jeg mener selv, at jeg for det meste har opført mig ordentligt over for jer. Men du har måske bare spillet med falske kort i alle de år, fordi jeg var din kones lillebror. Jeg har kendt ham, siden han var 6 år. Og hvem nedvurderer hvem i denne sammenhæng? Jeg ved sgu ikke, hvad det er for en lort, du har trådt i. Og det siger vist mere om dig end mig, at du aldrig, mens du læste min bog, direkte over for mig har udtalt dig om mine såkaldt gentagne udfald mod alt og alle. Det er måske det, du kalder pli. Når jeg gennemlæser min bog, er det ikke det, der springer i øjnene, så det kommer nok an på, hvilke øjne, der ser. Hvis man kun vil se det negative, er alt selvfølgelig negativt. Men jeg ved, at min historie også er fyldt med positive oplevelser og billeder. Det var da godt, at du efter at have læst halvdelen af mine erindringer, kunne finde noget, der faldt dig for brystet, hvis det var udgangspunktet for din interesse for den. Jeg må fortælle dig, at jeg kun har hørt fra mor, at I lånte pengene, men aldrig at I betalte dem tilbage, og det er da lidt underligt. Jeg skal gerne rette i manuskriptet og gøre den tilføjelse, at I har betalt pengene tilbage. Det undrer mig ikke det mindste, at en borgerlig som du, der støtter VC-regeringen, kommer med en reaktion som denne, og jeg kan kun se det som, at der må ligge meget mere under din reaktion, som du ikke nævner. I stedet for at blive fornærmet, kunne du bare have oplyst mig om sagens rette sammenhæng. Jeg kunne selvfølgelig knytte adskillige bemærkninger til dette, men det vil jeg undlade. At jeg ikke længere er velkommen i dit hjem, er taget til efterretning. Michael. Det var ikke let at bo hos mor. Hver dag blev jeg på grund af hendes svagelige tilstand mere og mere nervøs for at finde hende død om morgenen i sengen. Heldigvis skete det aldrig. Mens jeg boede hos hende, var Ejla på besøg og boede sammen med mig et stykke tid i København. Efter mit første besøg i Østrig hos min drømmeprinsesse, var jeg nødt til at tage hjem, fordi jeg havde en aftale om at køre en efterskole til London den 24. 2. 1989 med den blå hund. De skulle optage en videofilm. Desværre forløb samarbejdet så dårligt både med lærerne og den anden chauffør, at jeg ret hurtigt afbrød min deltagelse. Jeg undersøgte billetpriserne til Østrig fra London, der sjovt nok var 300 kroner dyrere med toget, med en rejsetid på 24 timer, end med fly, hvor rejsetiden kun var 3 timer. Den 8. 3. tog jeg så et fly tilbage til min hjertenskær i Østrig, som jeg savnede i højere grad, end jeg husker at have savnet andre piger i mit liv. Det er nok ikke helt rigtigt, for jeg har haft den samme følelse med flere andre potentielle livsledersager, især med Chiara, som står mest i frisk erindring, fordi hun var min sidste store kærlighed. Vi var meget forelskede, og det var vidunderligt igen at være i Ejlas arme. Vi genoplevede sammen den smukke by Wien og besøgte blandt andet Hundertwasserhuset. Vi skiltes en kort periode og mødtes først igen i København 2,5 måneder senere. Fra den 15. i 7. kørte hun med mig og festoriginalen til Portugal i 3 uger. På vejen besøgte vi blandt andet Le Corbusiers kirke i Frankrig, og den 17. i 7. Salvador Dalis Museum i Figueres i Spanien. Det var en spændende oplevelse. Den 21. i 7. kørte vi til Mikras på Costa del Sol, hvor festoriginalen kendte en englænder ved navn Parfart, der havde købt en finca, det vil sige en traditionel spansk gård, ude i bjergene, bag ved feriebyen Mikras, som jeg har omtalt tidligere. Derefter gik turen videre til Torre del Mar. Hele næste dag brugte vi på det smukke Alhambra. Derfra kørte vi til Limones, hvor der også er utroligt smukt, og derefter til Portugal og Nøgenbadestranden, hvor vi var den 29. 7. Derefter kørte vi nordpå igen. Den 24. 9. havde jeg igen en tur med hunden og festoriginalen. Denne gang kørte vi til Italien og deltog i vinfesten i en lille by, der hedder Picenti, som ligger i bjergene nordøst for Rom. Det var på denne tur, jeg mødte en sød ung fyr, Jack Svendsen, som var festoriginalens datters sidste kæreste, men som på det tidspunkt boede sammen med en ny, der hed Louise Krebs, i Marstalsgade på Østerbro.
De blev begge to mine venner. Den 24.10. var jeg hjemme igen, og den 26.11. var der aftalen, at Ejla skulle komme til Danmark igen. Hun blev ved med hver dag at ringe og sige, at jeg kunne hente hende på hovedbanegården, når toget fra Wien ankom. Herefter, hvorefter hun ikke var med toget. Hun ringede så senere og kom med diverse undskyldninger, hvorefter hun lavede det samme nummer 3 gange til. Til sidst ankom hun dog, og vi havde en kort, lykkelig tid sammen igen, indtil hun besluttede sig til at forlade mig for evigt. Jeg har i min kalender den 1. januar 1990 skrevet, I can't believe in Ejla anymore. For at belyse Ejlas og mit i nogen sammenhæng meget komplicerede forhold, gengiver jeg her et brev, hun skrev til mig, da hun havde besluttet sig til at forlade mig den 5. 12. 1989. Og det kommer i næste afsnit.